Jeg er privatpraktiserende psykolog nu, men har tidligere været psykolog ved Pædagogisk-Psykologisk Rådgivning, og før den tid igen har jeg været AKT-lærer, jeg ved ikke hvad det hedder nu, og været på kompetencecentre på forskellige skoler, og før det igen også været folkeskolelærer. Og jeg har altid i de mange år, jeg har været i branchen, har jeg altid særligt interesseret mig for skoletrætte børn og børn med forskellige former for vanskeligheder. Det, som jeg tænker, er noget, som jeg arbejder med de unge mennesker og børn, der kommer til mig, og jeg har lige for tiden rigtig mange børn imellem 8 og 11 års alderen, som er meget stressede, og det er skoletrætte, eller hvad det er. De kommer til de konflikter, eller de kan ikke sove om aftenen, når de kommer hjem. De er angste, og ja, nogle meget, meget stærke følelsesmæssige ting. Der arbejder jeg med forskellige meditationsformer, meditation på åndedrætsøvelser, og lige for tiden bliver det kaldt mindfulness, men det er åndedrætsøvelser og meditationsøvelser. Det er noget, som er ved at brede sig rigtig meget, og det vil jeg faktisk tro på kunne være noget af det, som man med glæde kunne gå ind og gøre til en aktivitet i folkeskolen, som kunne være med til at give mere ro og balance i forhold til, at man vælger de værdier og handle efter de værdier, man faktisk værdsætter. Meditationen gør, at det enkelte elev, det enkelte menneske kommer i kontakt med sig selv som et menneske, der registrerer noget, og ikke kun med det der menneske, der skal præstere og nå mål og være bedre end andre, og alt det der kværner ind i hovedet. Jeg er ikke god nok, og jeg skal være bedre, og alt det, der egentlig er med til at skabe skoletræthed. Den der, at man måler sig og skal måles i forhold til andre. Mindfulness og meditation giver muligheden for at komme ind og mærke en, sådan som man er. Og på den måde også mærke andre, sådan som de er. Så det vil jeg gerne slutte af med at sige, at hvis der er nogen, der interesserer sig for, og kun interesserer sig for nye muligheder for at skabe ro og balance i folkeskolen, og bedre trivsel, og dermed også, at man kommer ud af det der trussel- og angstsystem, som man er i, så meget præstationssystem, så vil hjernerne og kreativiteten folde sig ud, og man vil få en meget mere spændende og harmonisk folkeskole.